Der er det nu. For flere af dem er sidste gang, de hører mig, fordi de skal rejse, så har jeg som afslutning på denne uge valgt et foredrag, der går fra det lokale område til det universelle. Når jeg siger det lokale, så er det fordi min bevidsthed hele tiden har kredset om Martinus' verdensbilleder og kristendommen. Men Martinus' verdensbillede springer den kristendoms rammer, som vi almindeligvis kender. Hans analyser går længere og dybere end noget andet menneske, jeg har mødt på min livsvej. Og her står vi nemlig over for noget, som jeg synes, vi bør berøre. Vi kommer ensomme ind i denne verden med et skrig, som regel frembragt af jordmoren eller doktoren, for vi får et smæk bag i, for vi skal skrige. Men vi er ubevidste. Vi forlader denne verden ensomme. Selvom den, man elsker mest, holder ens hånd, kommer der alligevel et tidspunkt, hvor forbindelsen brister, og vi på ny er så ensomme, som da vi blev født. De fleste mennesker oplever, for det er det normale, når et lille barn skal komme, at ikke alene moren, men en kærlig kreds omkring hende, venter på denne begivenhed, venter, hvem der kommer. En kongesøn eller en prinsesse, sådan opfattes det, og burde altid opfattes sådan. Og alle jubler, når barnet ligger der, velfødt, og alt er lys og smil. Og det kan være det modsatte. Men det er ikke det normale. Det normale er, at børn ventes med glæde og modtages med glæde. Helt anderledes med døden. Mennesket kan ikke lide døden. Man taler i almindelighed ikke om et menneske, der død. Man taler om, at det er sovet ind eller gået bort. Man bruger andre udtryk end selve døden, fordi døden ligesom udløser noget uhyggeligt, noget ildevarslende, noget meget smertefyldt. Og det er livets største misforståelse. Der findes ingen større misforståelse. Jeg glemmer aldrig en solskinsdag i Dyrehaven, hvor Martinus og jeg, som sædvanligt dengang, vi havde godt med tid. Der var ingen, der greb forstyrrende ind. Vi kunne gå, når det passede os. Der sagde han noget om døden, for døden har altid optaget mig, fordi den på en måde altid har været meget nær i mit liv. Jeg havde mange alvorlige blødninger, som ung, og ingen læge ville. Ja, de sagde det åbent, at jeg blev aldrig 30 år. Så derfor skal de ikke altid tro, hvad læger siger. Det, man kan narre dem. Men der sagde Martinus, hvis menneskene vidste, hvor vidunderligt det er at dø, så ville de alle begå selvmord. Så det er godt, de er bange for det. For det er jo ikke det normale. Og selvfølgelig er vejen til en lykkelig tilværelse umiddelbart efter døden ikke selvmordets vej. Et æble smager jo ikke så godt, når det er halvmodent. Men når det er helmodent, og der opstår et uvenskab mellem stammen og æblet, så falder det naturligt. Træet vil ikke have det, og æblet vil ikke blive. Så den afsked, den er jo forholdsvis let at komme over. Og der findes, der vil komme til at blive mange, mange flere, som i døden ser deres bedste ven. Men det kan man ikke,
undtagen man gennem sit liv dyrker dette venskab. Man må gøre sig klart, at på samme måde som fødslen er en naturlig ting, er døden en naturlig ting. De har gjort det så mange gange. De er slet ikke amatører på det område. Det skal de ikke tro. De er tværtimod mestre. Men desværre kan man ikke overbevise dem om det, før det kommer. For nu er det ganske få år siden, kom det til mig. Hjertet ville ikke mere. Og jeg så, hvordan hænderne blev sorte. Jeg så, det kom glidende op over. Og jeg vidste, så nogenlunde sikkert som mennesker nu ved, at nu kommer det. Lammelsen bredte sig mere og mere. Og jeg kan bare sige dem en ting. Hele min sjæl var fyldt til randen med nysgerrighed og en umådelig fred. En glæde så dyb, så jeg ikke kan give udtryk for den på den ene side, en fysisk smerte på den anden side, men som denne fred trods alt kunne ignorere helt. Så kom der en læge, og så forsvandt jeg, og så vendte jeg tilbage. Men ser de har intet at frygte. Jeg har oplevet denne proces 2 gange i mit liv. Jeg har engang været bevidstløs i næsten en måned, og havde i den periode mit livs skønneste oplevelser, som dannede forudsætningen for mit møde med Martinus, og for de tusinder af spørgsmål, jeg stillede ham. Fordi døden betyder så meget, ser jeg det som mit livs største mission, at bidrage til at fjerne fra deres sind enhver frygt for dem. De har slet ingen grund til at være bange. Fra jeg stod her sidste år, og til i år, er mere end 20 af de mennesker, som plejede at sidde her, gået. Ham, der skænkede det skønne ur, der hænger derovre, den skønne stjerne over. Huset herude gik for en måned siden, og hans hustru gik 14 dage efter. Mennesker, som har stået mig nær i alle de år, feriebyen har eksisteret, og jeg kunne blive ved. Fiksen, Marne Eriksen, Filtenborg. Jeg kunne fortsætte, men det vil jeg ikke, fordi jeg engang har skrevet, og fastholder det, at hver gang jeg hører om et dødsfald, så lykønsker jeg dette menneske i mit hjerte. Nu er den ondeste del af rejsen forbi, og vedkommende er vendt hjem. De ved det ikke, men de har 2 hjem. De dør ikke, og så er altid forbi. De kom fra et hjem. De vender tilbage til dette hjem. Og der er stor glæde, når de vender tilbage. Men de vender ikke alene tilbage til et hjem. De vender tilbage til det, som er drømmen hos alle digtere og hos alle udviklede mennesker. De vender tilbage til en ungdom, til et ungt legeme, sprudlende fuld af liv, med en bevidsthed, som er langt større end den, de har her. Her er vi som arresteret i en sten. Fra vi er fyldt omkring 45, er vi undergivet vores krops tyranni. Uanset hvor godt vi end har det, ørerne hører mindre godt, øjnene ser mindre godt, sanserne sløves, og vi må indrømme, at det er en pine tilstand at være i, fordi vi føler os i modsætning til den. Vi er jo ikke gamle. Vi har ingen alder. Vi har altid været. Vi vil altid være. Og så er der noget ubekvemt i, at sådan noget som dette her stof, at det skal genere en. Og man så oven i købet ikke engang kan gå i rette med det. Vi kan muligvis nok få nye tænder og sådan forskellige små reparationer og reservedele.
Men altså, så er der jo reservedele, vi ikke kan få, og i hvert fald indlader jeg mig ikke på at skifte noget hjerte ud. De vil altså se, livet har sat en grænse her. Og det er denne grænse, der skal sprænges, og den vil jeg gerne prøve at sprænge nu. Før verden var, var jeg, sagde Jesus. Og det er rigtigt. For her skræller vi nu alt det bort, som jeg kan se med mine fysiske øjne. Og så det med mine øjne, ville de opdage noget, der ville forbavse dem meget. Der er ikke én tom plads i denne sal. Ikke én. De ser dem ikke. Jeg ved, de er der. Ved der en grund, som de efterhånden også vil lære at kende. For denne kosmologi fødes først i denne verden, hvorefter den bliver helt tilgængelig på det åndelige plan. Så hånden som lærerne kommer derover, så gror den frem der og danner der en ny tankesfære. Derfor søger alle, som er forbundet med disse tanker, hertil. Det er hemmeligheden bag feriebyens atmosfære. De ser nemlig nu, hvad de ikke ser. De ser noget gro frem, som i sin natur er evigt, og som skal sejre. Og det er så længe, at vi, der har vores arbejde her, af hvilken art det så end er, er i kontakt med disse, at tingene vil lykkes. Det er derudfra den kraft stråler, som får denne lille, tidligere øde magt til at blive det, den er nu, og det, den engang vil blive. Vi er her nu, men en dag er også vi borte, har vi stå anker og vise dem, der så er det samme symbol. Disse anker vil vide, at sådan er mennesket, en udødelig sjæl med en skabe evne, og med hele sit udstrålende hav af energi, fra evighed og til evighed. Der er i det levende væsen en vilje til at skabe, til at handle. Men på det stadium, mennesket er, kan viljen både være negativ og indadvendt, og positiv og udadvendt. Mennesket kan leve under trykket af begærledet vilje. De har jo alle oplevet og kommer atter og atter til at opleve forelskelsen. Forelskelsen er koncentreret begærledet vilje. Man gør et andet menneske til Gud eller Gudinde. Der er intet andet. Man ser intet andet. Man sanser intet andet. For man er ung, og mens kroppen tyranniserer os i alderdommen ved at sløve os, så tyranniserer den os i ungdommen ved sine kirkefunktioner. Så derfor er livet, hvordan vi end vil vende og dreje det, her et helvede. Men, siger Martinus, selvom helvede udelukkende koncentrerer sig på det fysiske plan, og intet har at gøre med den åndelige verden, så kan man have det ganske godt i dette helvede, når man ved, hvordan man skal styre sit skib igennem det. Og derfor vil de se, at man altid har set op til de vise. For hvad? Fordi de kunne styre deres skib. De beherskede de sanser, som kunne berøve dem fred og glæde. Man kalder dem vismænd, fordi de er åndelige styrmænd, kaptajner, der styrer deres skib uden om flipperne. Derfor opsøger man dem og spørger, jeg har det og det problem, hvordan skal det løses? Og alle problemer har kun to løsninger. Et i relation til begærlighed vilje, hvor man får at vide, at man skal gøre sådan og sådan, men ikke kan gøre det. Så styrer man sit eget skib, og det kommer der ofte mange tårer ud af. Men lytter man til forstandskontrolleret vilje,
så kan man ændre enhver ulykke til en stor lykke. Derfor drømmer enhver lærer i kosmologi om i sine tilhører sjæl at bygge et bjerg, hvor vedkommende, når det stormer udenfor, kan anbringe sig selv i stilhed og vente til stormen er drevet over. Alle storme river over. Intet uvejr varer evigt, hverken fysisk eller psykisk. En skønne dag er der fred. Og forskellen mellem den unge, mellem Ikaros, der ville storme solen, men hvor vingerne smeltede, og han styrtede i dybet. Og den ældre er jo den, at den ældre, som måske har grædt meget i sit liv, giver sig tid. Jeg har et lille privat system. Det er det, jeg forlærer dem. At det hjælper dem, som det har hjulpet mig. Så ved jeg, at det vil være ganske godt for dig. Mit liv har været en dans på roser. Men jeg har så tit tænkt, det må være roser og rosa. Men alligevel, det er det bedste liv for mig. Et lykkeligt liv og et rigtigt liv. Tre timer, du foretager dig intet som helst i tre timer. Når de tre timer er gået, så er jeg indvendigt blevet så stærk, så jeg siger, Germer, nu forholder du dig i ro i tre døgn. Du hverken siger noget, skriver noget, eller gør noget som helst. I al almindelighed, når de tre af døgn er gået, så har man glemt det. For så er der kommet så meget andet. Og har man ikke glemt det, så har man jo råd til, fordi man har lov til det, at give sig lidt længere tid. Hvorfor? Fordi man, som vi om lidt skal se, altid må skabe perspektiv mellem sig og det oplevede. Det er måske nok noget lækkere, når man fra sin pure ungdom har lært, at der kan ikke ramme en noget som helst, man ikke selv er den inderste årsag til. Altså, det er hverken hans skyld, hendes skyld, den skyld eller den skyld. Det er din skyld og din alene. Nu taler du med Gud, som man taler med sin næste, og han er ikke altid lige rar. Jeg går samtidig en tur ved stranden og snakker med den gamle om problemerne. Og diskuterer det jævnt fredfyldt og siger, du siger sådan og sådan og sådan. Og jeg mener nu altså sådan. Og så kommer svarene stilfærdigt og roligt. Og så ender den med, han som regel siger, ja min søn, jeg har nu alligevel ret. Tænk det nu godt igen, så kan vi jo snakke om det i morgen. Og så får han altid ret. For ser de, så længe man går i rette med livet, så går man i rette med Gud. Og hvorfor så ikke snakke med ham om det? Det er da en underlig idé, at det er ham, der bestemmer, at man så ikke vil snakke med ham. De skal vende dem til Gud som en god ven, og ikke som noget mystisk fjern og fremmed. For han er skabt nøjagtigt som dem selv, eller de er skabt nøjagtigt som ham. De er skabt i hans billede, efter hans lignelse, og så burde han også være den, man først henvendte sig til, og sige sin mening. Jeg husker en gang, jeg sagde til Martinus, der er et eller andet i det hele dag. Der er et eller andet. Jeg synes ikke, at livet behøvede at være så hårdt og så ondt, så snavset og faktisk så beskidt som det er. Så sagde Martinus til mig, ved du hvad, tag en gang og sæt dig i Guds stol. Bed ham lige at lette på sig og gå ned, og så sæt dig der lidt. Og når så du har siddet der lidt og tænkt som ham, ved du hvad du så vil sige? Så vil du sige, for at denne eller hin, som du kender, skal få den skæbne, som skal gøre vedkommende til dig menneske, så må du behandle ham nøjagtigt, som Gud behandler ham. Du vil gerne have, at alle pludselig skulle være rige. Vi fjernede fattigdommen, vi fjernede kønskampene, vi fjernede alt det, som gør menneskene fortræd. Se udefra. Og så satte du dem ind i himmelriges rige. Og så vil det gå dig, som det gik den unge mand, der kom til Martinus og sagde, om ikke han kunne få en øvelse, der hurtigt kunne bringe ham frem til det rigtige menneskerige.
For det ville han gerne. Og så sagde Martinus stilfærdigt til ham, hvad vil I der? Der er ingen hønepiger. Ser de? Der ligger faren. Den truer hver eneste af os. Vi vil hellere i en verden, hvor det hele er lettere og nemmere. Men vi er sat her. Og hver enkelt af os har fået skuldre til at bære de smerter, vi selv frembringer. Det er det, der er skuldrenes bredtes hemmelighed. Derfor, når de tænker på dem selv i en rum, så tænk på det. Tænk på deres jeg. På den vældige ild, der flammer igennem deres sind, men som ofte er flammer med mørke kanter. Fordi det er begærlighed, vilje, det er dem selv, de vil. Man skal omgå sig selv. Det er sandt. Det kan vi jo ikke undgå. Men man skal omgå sig selv med en smule forsigtighed. Og det ser vi her. For mens det evige i vort væsen, hvor jeg og vores skabeevne er helt urørlig, så er det virkningen af skabeevnen, der er rørlig. Og det viste jeg igen i går. Her er vi på et rent kosmisk område angående os selv. Nemlig skabeevnens instrumenter i vores sjæl. Selve den store talentkerne, den evige skabe talentkerne, ud fra hvilken alle andre kerner bygges, nemlig spændingen imellem disse to poler, den maskuline og den feminine, den feminine og den maskuline, altså hunden og hannen. Og da vi er her, og spændingsforholdet udlignes mere og mere, så vil de se, at det er det, som skaber forskellen mellem den milde, sagt modige og ydmyge, og den krigeriske. Den milde, sagt modige og ydmyge, kan på sin egen viljes bud fremkalde konsekvensen af det begær, der besætter ham eller hende og sige ja, men i dets yderste funktion vil det komme til at ramme og gøre denne eller helt mere fortræd, end jeg kan bære. Og derfor lader jeg være. Derfor gør jeg det ikke. Derfor vil de se, at heroppe er kampen ulige lettere end den hernede, hvor spændingen i kvinden set mellem den feminine og den maskuline pol er en sådan natur, at det er helt udelukket, at hun tør stole på nogen kvinde, og at manden her tør stole på nogen mand. Det var jo derfor, man havde stridshandsken. Man tog den af et øjeblik og rakte hånden frem, men man havde sværet. Man ytrede sin tillid til personen ved at tage stridshandsken af. Og det er jo stadigvæk sådan. Nu har man ikke, går man ikke klædt i panser og plade, men øjnene fortæller jo alle mennesker, som har lært at tænke, alting. Bag et smilende ansigt kan der være et par øjne så kolde som stål. For det er teknik. Kommer de ind i en forretning og skal handle, og verden, man må sige, lederen af forretningen kommer dem i møde med begge hænder og udtrykker sin store glæde over at se dem igen, så er de meget naive, hvis de tror på den glædes ægthed. For så de klart, så så de, hvordan hans fingre var nede i deres tegnbog og tælle efter, hvor meget der var, hvor meget der kunne hales ud af dem. Det er teknik. Tandpast og smil. Det er alt sammen det, der læres og kan læres af en værd. Den ægte venskab, det ægte venskab har andre måder at ytre sig på. Men de skal altså altid vide, hvor som helst de end befinder dem, så er det spændingen, denne kosmiske elektriske kraft, i det enkelte menneske se, der bestemmer, hvem dette menneske er, og hvor langt deres tillid, deres fortrolighed kan gå. Og her så står vi ved et problem, som har optaget mig hele mit liv. Nogle mennesker er født lukkede, og dem har jeg altid selv haft ondt af. De får ikke så mange slag, som den, der er født åben. Da jeg var ganske ung, sagde Martinus til mig, hvis det er ikke bedre, skulle jeg tro, du var kommet fra en helt anden planet end denne her. Du er alt for åben. Hvortil jeg svarede, ja, det ved jeg meget godt, men hvis skal jeg kun leve ganske kort, så vil jeg gerne vide meget, og hvordan skal jeg få det at vide, hvis ikke jeg er åben? Det var første gang tvivlen for alvor kom i mig, om ikke jeg skulle bryde
ikke gå ind i dette arbejde, havde Martinus ikke så skarpt defineret det for mig, at det var Guds vilje, at jeg skulle, var jeg ikke kommet her. Men det forlangte, det sagde han, og han sagde det med en sådan kraft, at jeg ikke havde nogen mulighed. Spørgsmålet, det kom over, var, jeg sagde, Martinus, det er umuligt for mig at gå ind i dit arbejde, for jeg elsker ikke mennesker. Der er masser af mennesker, jeg simpelthen slet ikke kan døje. Jeg er syg, når jeg er i selskab med dem og stikker af sig ved den først givende lejlighed. Og der er mennesker, jeg går langt, langt udenom i det hele taget. Så du må finde dig en, der er mere menneskekærlig, end jeg er. Så var det, han chokerede mig ved at sige, jamen sådan er jeg jo også. Det varede lidt, før jeg fik mit vær. Og så sagde han det, som har været bestemmende for hele mit liv. Han sagde, du skal elske menneskeheden, men Gud gav dig en glimrende forstand til at passe på dens enkelte eksemplarer. Og når jeg siger til dig, at du er for åben, så er det kun for at advare dig imod de mange slag, denne åbenhed altid giver det åbne menneske. Men er du stærk nok til at bære disse slag, så er det din sag. Og det har jeg været. Det er for mig meget afgørende, at man møder mennesket åbent, når man har det, dette åbne i sig. Fordi når man lærer at se, at man ikke kan ramme sig noget, man ikke selv har været årsag til, så får man faktisk relativt hurtigt en stærk åndelig læder ud, som beskytter. Men de vil altså se, at dette symbol er et af de væsentligste. Jeg betragter det som et af de mest fundamentale. De øvrige figurer, som har de længe adgang til at studere. Det, der her er det afgørende, det er altså disse to figurer, og denne her, det evige liv. De mange liv, dette, at døden bare er en illusion, at bevidsthedens vækst fortsætter kontinuerligt op over trin for trin, frem til denne demarkationslinje, hvor den oplevelse der indtræder. Martinus har givet navnet den store fødsel, først som forløbersymptomer, og dem har de alle sammen oplevet, uden de selv ved af. For de kan nemlig ikke erkende en eneste sandhed af disse kosmiske principper og love, uden det er blidt af en ny strålende verden, som sender en ild igennem deres blod, og som samlet danner det, som er det eneste, der betyder noget for mig personligt i mit forhold til dem, min indre garanti for, at de får en lykkelig død. Det er det eneste, der optager mig. De øvrige i deres kampe vil man hjælpe så godt man kan, men der kommer en stund, hvor de er alene, og hvor alting koncentrerer sig i dem om dem selv, og det er i dette øjeblik, at dette verdensbillede træder ind i deres sind og skænker dem en fred, som er over alt forstand og simpelthen i sin natur ubeskrivelig. Her har de Martinus verdensbillede. Her har de det, et menneske kan leve og kan dø på. Vi har ikke store chancer for helt at forstå dybden af det. Fordi vi befinder os her. Og hvad er det her? Det er selve mørkets kulmination. Det er uvidenhedens kulmination. Derfor, når de pynter dem med ordet åndsvidenskab, så vær klar over, at de pynter dem. Derfor bruger jeg ikke det ord. Fordi det giver en fornemmelse af, at man ligesom vil snige sig ind for videnskabens område og ligesom være noget, man ikke er. Åndelig videnskab er noget, der angår en selv, og at hvert menneske er åndelig videnskabsmand indtil den grænse, hvor han kan gennemskue sine egne selvoplevede erfaringer. Derudover må han være troende. Og der er det så, jeg siger, at vi, hvor intelligens begynder jo først her, den er så svag, at der er ikke det mindste at prale med, når man tænker sig, at det er kulmineret. Hvad kulminerer der hos os? Hvor er vi fornemme? Ja, lad os se. Det, der fjerner os fra den bedamlige verden, er længsen efter mørket. Længsen efter kontrasten til det, der overvældende lys, vi milliarder, utalte milliarder år har levet i, og som bærer sagt, men sikkert det særlige strid, hvor vi igen i en svimlet bebukke lever ind i os selv. Mens det sker, hvor udviklingen af vores underbevidsthed videre frem. Og i stedet, hvor vi stadig er i lyset,
kulminerer, de så længe der findes en blomst, kan det rent ringe om en højere verden, ikke stedet ud. Men vi går videre, og vi når den blødende plante stadium her, og vi er stadig i lyset, og vi når dyrevis, det egentlige dyr, og vi er stadig i lyset. Så begynder mørket. De ser tyngdenergien, som bærer dyreri, bærer i sig kimmen til det kommende rigtige menneske. Og det er ikke i kulminationen af tyngdenergien af mennesket, der det fødes der. De ser tyngdenergien, som bærer dyreri, bærer i sig kimmen til det kommende rigtige menneske. Og det er ikke i kulminationen af tyngdenergien af mennesket, der det fødes der. Men smerten ved tyngdenergien kommer jo først i det øjeblik, man bliver sig bevidst, at den er ens værste fjende. Og det er her. For her er tyngdenergien den dominerende talentkerne i sanseoplevelsen. Uviljen, vreden, antipatien, om man kan lide ham eller ikke lide ham, lide hende eller ikke lide hende, det er et stort problem for de fleste. De fleste lever i en verden, hvor de kan lide nogle få og ikke kan fordrage resten. Hvor egne søde børn og de andre snottede unger. De vil se, problemet ligger hele tiden, aldeles åbent lyst. Enhver kan se det, enhver kan opleve det. Han er sort. Fy for fan. Jeg vil ikke se ham. Prøv at lægge mærke til det. I London, hvor jeg vandrer rundt. No colored people wanted here. Plakat efter plakat på husene. De kunne ikke lege et værelse. De kunne ingenting. Talte med nogle ghaneser, før Ghana blev fri. Han havde lige taget dommereksamen med højeste karakter. Vi sad i Hyde Park, Kensington Garden, en lille sø, og drøftede hans problemer, og han fortalte mig, at nu var han kun second class, anden klasses borger i sit eget land. Han kunne aldrig få en stilling. Men, sagde han, vi vil blive fri en dag. I hans hjem, jeg spurgte ham lidt ud om hans fortid, i hans hjem var der sket det, en engelsk officer en dag var trådt ind i den krål, altså den hytte, de boede i, skudt hans far lige for øjnene af dem alle sammen og gik igen. Ingen rørte den mand. Nu var han altså dommer, og så sagde jeg til ham, kan du fortælle mig, hvordan det kan gå til, at du som kommer på en måde direkte fra junglen, at du kan blive engelsk dommer med højeste karakter. Og så lå han. Lå på en måde, som jeg aldrig før har hørt et menneske le. Og så sagde han, sådan som du spørger, kan kun en hvid mand spørge. Først var han meget bange for at tale med mig, for han troede, jeg var englænder, men da jeg så selv vinkede ham hen til mig, så var det første, han sagde, du er ikke englænder. Nej, det er jeg ikke. Jeg er fra Skandinavien, det kan ikke nytte. Man forklarer, at man er fra Danmark. Men så sagde han, vi farvede folk har en ting forud for jer. I tusinder af år har vi levet på mundtlige overleveringer og har en hukommelse. Når vi engang har lært noget, så sidder det der. Og når jeg igennem mit studium havde læst de bøger, som var forudsætningen for mine karakterer, så stod de fuldstændig lyslevende for mit indre syn. Man forlangte ikke af mig, at jeg skulle forstå det, jeg sagde. Man forlangte, at jeg skulle svare på det, der stod i bøgerne, og det var ingen kunst. Så sagde jeg, det er meget andet at sige, at du kunne aldrig dømme i dette land. Hvordan skulle jeg det? Jeg er ikke gnist af forudsætninger for at forstå, hvordan englænderne er. Det, jeg har mødt af dem, det er så utiltalende, så jeg længes hjem altid. Og der kan de se. De farvede folk har denne energi. Fremtidsenergi. Den er kolossalt stærk hos dem. Hos os er den ved at tone ud. Hos dem er den bevaret. Derfor står de altså stærkt. Men de vil altså se, at her hersker det mentale mørke. Her hersker usikkerheden. Og den bliver større og større af en ganske bestemt grund. Nemlig, at den følgende energi, følelsen vokser frem, og uafbrudt fremkalder nye billeder, som er kontra de billeder, som tyngdeenergien fremkalder.
Og denne konflikt kalder de samvittighed, og den ytrer sig ved, at når de har haft et af deres rene rovdyrs tilbagefald, det har vi jo alle, så kommer denne enkle lille ønske om, at modparten forstår, at man har været åndssvag. Fordi man siger, du ved jo godt, jeg ikke mener det halve af, hvad jeg siger, når jeg har det sådan. Så forlanger man pludselig, at den anden skal acceptere, at man var åndssvag, da man var oppe på det højeste. Og det er jo netop det, der er anger, fortrydelse, og som gør, at man føler sig flov. Og næste gang, man er ved at tage til det store igen, så bliver det mindre stort efterhånden. Så forsvinder det, fordi denne energi, som er helt ny, intelligensen, er en streng herre at have i sit sind, hvis man er religiøs og moralsk. For den stiller tingene op sort-hvidt og siger det der, du siger sådan og sådan, og du forklarer sådan og sådan for andre mennesker. Sig mig, var det ikke på tiden, du begyndte at træne lidt selv? Derfor vil de se, vi er i lukket. Men netop fordi vi er her på dette plan, hvor helvede hersker over det hele i mørket, netop derfor er døden så skøn, så skøn. Fordi den er indgangen efter, ja, som regel er processen fuldbyrdet inden døden, den er såkaldte skærsildsoplevelse, opgøret med sig selv, om at man jo ikke nåede at gøre det gode, man ville. Det accepteres fra disse væsener, som ved, at et væsen kan jo ikke trække sig selv op i håret, det kan ikke være større end det er, og derfor så er resten af oplevelsen efter døden en strålevandring med rigtige mennesker i forår, visdomsrigets forår, den guddommelige verdens forår, salighedsriget, hvorfra det lille barn nyfødt ligger og jubler i sin vugge, og ingen kan forstå, at han griner, fordi man ikke synes, der er noget at grine af. Men altså, det gør han alligevel. Små bitte størrelser, som ikke er mere end en måned gammel, kan juble, så det klukker helt igennem dem. Det er oplevelserne fra denne verden herovre, som forplanter sig helt herfrem til det lille nye læge her. Dette spiralkredsløb passerer vi alle sammen. Det er universelt. Det er vores oplevelse af kosmisk lys og kosmisk mørk. Men for at de skal forstå, at også det er lokalt, lad os så se det sidste symbol. Der har de evighed. Der har de vores egen spiral. Men vi er et univers, som består af organer, af celler, atomer og endnu mindre enheder, hvor bevidsthed slet ikke kan opfatte. Vi er selv borgere, selv en klode, som igen er en livsenhed, i et solsystem, som igen er en livsenhed, i et mælkevejssystem, længere rækker vores sanseevne ikke. Men alle de væsener, der lever i disse spiraler her, følger nøjagtigt samme kredsløb som os. Altså, universet er ét stort levende væsen. Det er Guds organisme, og i dette levende væsen opererer guddommen med hver eneste livsenhed igennem denne livsenheds omgivelser. Det er hans taleorganer, det er igennem dem, han sliber og polerer mennesket til det punkt, hvor det kan tåle synet af ham, enten det er et solsystem, et mælkevejssystemsvæsen, et solsystemsvæsen, et jordklodevæsen, et menneskevæsen, et organvæsen osv. Fortsætter de spiralen, gentager princippet sig, fordi at i det evige univers er alle størrelser lige den samme størrelse. Der er ingen størrelser. Al tid er lige den samme tid, for tiden er evigheden. Størrelser er fiktionsbegreber, som vi arbejder med inden for det kosmiske område, som betegnes som perspektivprincippet, som udligner disse størrelser, og efterhånden lader store begivenheder, der tyngede os helt ned til jorden, og næsten truede med at udslette os, glider så langt i baggrunden, så de helt mister indflydelse på vort liv, bliver små, man glemmer dem, man taler ikke om dem mere. Derfor vil de se, kosten at kunne benytte perspektivprincippet i sin daglige sanseoplevelse og gøre ting, som andre kalder store, til små bitte ting. Det er kunsten at leve.
Gang på gang møder man mennesker i højeste alarmtilstand. Har du hørt? Så er det ganske godt at mindes, at der var en høne i den anden gade, som havde plukket alle sine fjer fra hanen. For der er ikke noget af det, har du hørt. Der er en brøkdel så stort, som det er i vedkommende sind, i det øjeblik han eller hun siger det. Nej, Buddhas evige smil, øv dem i at få dette. Det er ikke spor uudgrundeligt. Det er det kosmisk vidende menneskes smil. Det var det smil, der fik Martinus til at sige til en meget fornem dame, der opsøgte ham og fortalte ham, at hendes bevidsthed var præcis lige så stor som hans. Der var bare det, at hun havde en nederdrægt træ mave. Hvortil Martinus stilfærdigt svarede hende, og det har hun næppe nået at tilgive ham i dette liv, det tror jeg ikke. Kære frue, hvis ikke de havde denne træge mave, er jeg ikke helt sikker på, at de ikke endte på et sindssyge hospital. Og derfor, gå aldrig hen og få sådan en træge mave. Gå aldrig hen og bild dem selv ind, at de er større, end de er. For vo, som sig selv ophøjer, skal fornedres. Det sørger livet altid for. Tak for i dag.